Tommy Hansen sidder og giver en hjælpende hånd på sin søns musikprojekt. I gamle dage ville have været fyldt af mennesker, men i dag ser han sådan ud. Velkommen til nye tider i studiebranchen. Så er det kaffe. Ups. Folk kan sidde hjemme i soveværelset og indspille deres egne produktioner, og så kan de jo faktisk udgive dem en halv time efter på internettet, ikke også? Tommy Hansen oplever også krisen på sin vis. Det er 4 måneder siden, der sidst har været musiker i studiet for at indspille, men det betyder ikke, at han går nedenom og hjem. Han følger nemlig globaliseringen. I og med, at internettet er opstået, så er der også åbnet en anden dør for mig på den måde, at jeg har kunder i Australien, jeg har kunder i Brasilien, Norge, Sverige, Tyskland, Italien, Grækenland. Jeg får kurier, kommer og afleverer nogle CD-rommer, eller også så bliver de uploadet til min server via FTP. Jeg henter det ned, jeg mixer det, jeg laver en MP3, jeg lægger den op på min server. 10 minutter efter jeg er færdig med en mix, så sidder de i Australien og siger, wow, det er fedt, skru lidt op for sangen. Han har tonsvis af musikinstrumenter og udstyr læsset op i sit studie. Og han lever altså stadig af at producere musik. Nu gør han det bare uden musikere i studiet. For det meste. Nu er vi så havnet her i selve hjertet af studiet, ikke? Altså indspillerummet. Der kan man så sige, at det er egentlig ærgerligt, at der står så mange lækre ting, når de sådan, så sjældent bliver brugt, som det jo er efterhånden et tilfælde, fordi folk har jo ikke råd til at komme her og indspille deres plader. Det er 4 måneder siden, der var nogen inde og indspille her sidst, så bliver det alligevel brugt på den led, ikke? Tommy Hansen har håndteret sin forretning på en måde, han selv mener er skudsikker. Det er i hvert fald noget med, at man skal finde et sted med en lav husleje. Man skal have en eller anden opsparing, eller sætte sine mål i et niveau, som gør, at de tekniske anskaffelser ikke overstiger, at man skal ud og gældsætte sig vildt og blodigt, ikke? Fordi så går det ikke. Slet ikke. Man skal være indstillet på, at det er et enormt langt sejt træk. Og så skal man også være lidt heldig. Ejeren af Jailhouse Studios er på ingen måde bange for også at skulle lukke sit studie. Han er nemlig en snebold. Hvis du starter en snebold af en bakke, der går nedad, jamen, så skal du knokle lidt i starten, ikke? Altså, men lige pludselig, så får den en eller anden størrelse, ikke? Så kan du slet ikke stoppe den igen. Så ruller den bare selv. Og selvom studiebranchen gennemlever en hektisk periode, så ser Tommy Hansen lyst på fremtiden. Jeg er sgu egentlig ret fortrøstningsfuld, fordi jeg synes egentlig, det går ret godt, på trods af, at det går skidt.